Martin Lackeus taler om Learning by Creating Value, som tager udgangspunkt i entreprenørske metoder og Learning by Doing som læringssyn. Det er i tråd med Lave og Wengers syn på læring, som finder sted i meningsfulde sociale praksisfællesskaber. Lackeus giver et eksempel på, hvordan man kan arbejde med entreprenørskab i undervisning på forskellige niveauer. Hvis eleverne forventes at samarbejde med en aktør uden for skole, er der tale om, at de skaber value creation. Lackeus mener altså, at motivation og læring hænger uløseligt sammen. Ved at lade eleverne arbejde med entreprenørske metoder og samarbejde med aktører uden for skolen, vil man motivere eleverne, hvilket vil have indflydelse på deres læring. Learning by Creating Value.